Nicole ved slet ikke, at jeg opdager. Hvad skal du lave? Det ved jeg ikke. Godt, der er lige et spejl, så kan jeg lige få lidt sminke på. Det er ikke et spejl, Nicole. Nicole, det der, det behøver du ikke at tage sminke på. Jeg tror I er et spejl. Nicole, der er et spejl derovre, hvis du ved. Nej, det her er meget bedre. Det er jo på min computer. Nicole, Det er meget bedre. Nicole, nej, det er ikke meget bedre. Hvad med at tage solbriller på og gå ud og varme dig lidt? Så det sner jo. Ja, men det er godt for at se dejligt med vejr. Ja, men så skal jo ikke solbriller. Det sner ikke mere. Du kan lege snibboldskamp. Tag dit vintertøj på. Jeg kommer lige om lidt. Helt ærligt. Det er ikke fejl, det der. Det er ikke fejl. Det er en computer, okay, men man kan godt bruge sådan noget. Ja, men der er et ægte fejl der, og et ægte fejl der. Det er nok bedst, jeg bare holder den. Jeg kan godt lide at jo. Nicole eller Tumle. Det passer ikke så godt nok. Det kan jeg få mere på det. Må jeg godt sige det er ikke godt, vi ser på dig. Du mener, hun ser på dig. Hun tror stadig, at vi det er et spejl, og ja, hun ved ikke, vi filmer. Er hun ikke skør? Nå, den der. Den der fest, du skal til, ikke? Skal du ikke sminke dig?